Tror du, at det her det er en fejl fra hans side? Ja, det tror jeg. Hvis Patrick skal have en ny partner i næste uge, så er der kun Olivia at stille sig ved. Jeg er sikker på, at hun vælger Patrick. Gør du det, Olivia? Det gør jeg ikke, nej. Det gør jeg ikke, nej. Det gør jeg ikke, nej. Hvem af de to drenge skal have lov til at blive på Paradise Hotel og fortsætte i finaleugen sammen med dig? Det er Patrick. Det synes jeg er åndssvagt. Jeg tror og håber på, at Olivia mener det, hun siger, og jeg er hendes nummer et. Det synes jeg er åndssvagt. Jeg ved ikke, om Sandra, hun har ret. Det synes jeg er åndssvagt. Jeg er så glad. Olivia er den rigtige partner for mig, for jeg ved ikke, at stå 110% på hende. Det er Patrick. Jeg er så glad. Det synes jeg er åndssvagt. Vi har det rigtig godt sammen. Det synes jeg er åndssvagt. Jeg tror og håber på, at Olivia mener det, hun siger, og jeg er hendes nummer et. Gør du det, Olivia? Det gør jeg ikke, nej.